Ej, for søren da. Det er altså ikke hver dag, at man kan bryste sig af at fejre 100 års fødselsdag, eller at fejre det med sin 100-årige ven. Har du ikke ventet på ham i 100 år? Jo, for søren Knudo. Kommer du her i dag? Du har nået det her. Ja, for søren da. Der er nogen, der kan. Ikke desto mindre, så er det tilfældet med Esther og Knud, der har fulgt sig som venner gennem hele livet. Nej, det er så fint, som det kan være. Det er så fint, som det kan være. I dag, der er det Esther Marie Jensens store, runde fødselsdag. Det er heller slet ikke til at forstå, men sådan er det altså. Jeg har da godt nok ikke set min dobsattest, men jeg regner med, det er rigtigt. Har du fået sådan en? Nej. Et køretøj? Det skal du have. Ja, det går selv. Hvad? Det går selv. Ja, du går selv, men hvis du nu prøver den, her, du, så skal du bare se. Ja, men du kunne godt prøve den. Den er rigtig god. At der er kommet så mange, som der er kommet. Det er helt enestående. Skal der være ræs, så kan du også. Ja, der kommer mange flere endnu. Gør der? Som du ikke er nu. Jamen, det er da tåligt. Jamen, tak skal du have, Peter. Så nåede du det. Ja, det er utroligt, jo. Det er utroligt. Selvom vi danskere altså bliver ældre år for år, ja, så er det stadig en bedrift at fylde 100 år. Jo, der er mange gode minder. Altså ikke, at det er nogen sag for Esther. Jeg kan da klare mig selv med at putte vask og klæde mig på, og så når I nu. Ja. Jeg står sjælden op før klokken, den er 10. Hold da. Og samtidig så kan den blive 12. Nej. Jeg har så set heller ikke regn alderen for noget før nu her på det sidste. Ellers har jeg som lidt tænkt over, at det var så nær de 100. Og det er, fordi jeg har været så rask. Hun kan ikke bare klare sig selv. Hun kan også slynge et par historier ud fra sit århundrede med oplevelser. Det er min mand og mig, der blev gift. Ja. Det var i 43. For jeg kan huske jyderne. Martin, han var jo fra Jylland. Og hans familie, det var første gang, de var på Fyn. Og vi hentede dem lige på Åre station med køretøjet, hest og vogn. Der var ingen biler dengang. Og der var ikke noget, der hed spiritus eller noget som hest. Vi holdt et bryllup med hjemrykket øl, og så far og mor, de har lagt et træhus, og så har de slagtet en gris. Og det holdt vi så fest på. Det var bare sådan et... Lige sådan, det retter slet almindeligt kort. Det obligatoriske brev fra dronning Margrethe, ja, det er dumpet ind af brevsprækken, men det vækker nu ikke den store begejstring hos den runde fødselar. Ja, jeg regner som lidt som af, fordi at det er jo hende selv. Hvis det var fra hende selv, det var noget helt andet, men det er det jo. Det er jo hendes, hvad hele sekretær eller sådan noget, der sender det ud. Men det er da flot alligevel, det er det der. Det er da sjovt, ha? Esters gæster, de er dagens højdepunkt. Jeg har det godt, og jeg mangler ingenting. Hurra, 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 hurra. Tillykke! Tak for det.